14, det var ordene. Tusind tak, fordi I kom i dag, og tak for jeres tilstedeværelse, jeres nysgerrighed og jeres mod til at tale om noget, som stadig er omgivet af tavshed, misforståelser og manglende systemisk forståelse. Vi har hørt om kvinder, som får en diagnose alt for sent i dag. Vi har hørt om hormoner, som påvirker vores symptomer og medicin, men som sjældent indgår i behandlingsplanerne. Og et sundhedsvæsen, som stadigvæk mangler redskaber til at møde kvinder med ADHD med den kompleksitet, som jeg i hvert fald synes, at de fortjener. Og jeg tror også, at vi kan konkludere, at det ikke bare er et sundhedsproblem, det er et ligestillingsproblem, og det er også et systemisk problem. Fordi når kvinder med ADHD falder imellem stolene, i skolen, på jobbet, psykiatrien, så er det ikke deres skyld. Det er et resultat af samfundsmæssige og politiske prioriteringer. Af manglende psykoedukation, som vi har hørt, utilstrækkelig støtte efter diagnosen, og også en kommunal indsats, som ofte er alt for fragmenteret og kommer alt for sent. Derfor mener jeg, at vi har brug for en national strategi for neurodiversitet, som tager højde for køn og for livsfaser. Vi har brug for meget mere forskning i kvinders mentale sundhed, og vi har også brug for, at den forskning bliver omsat til praksis. Og vi har brug for, at vi alle sammen, kvinder, fagpersoner og politikere, vi arbejder sammen og ikke hver for sig. Men i dag har vi jo faktisk også set, hvad der virker, i hvert fald delvist. For vi har hørt om det her fantastiske kvindenetværk, som skaber tryghed og spejling. Og vi har hørt om de fællesskaber, hvor kvinder tør sige, at det her, det er også mig. Og om stemmer, som insisterer på, at vi ikke skal tilpasse os systemet, men at systemet skal tilpasse sig os. Fordi fællesskab er altså ikke bare en trøst, det er også en forandringskraft. Så hvad gør vi så? Hvad gør vi herfra? Jamen, vi tager samtalen fra i dag med os. Jeg gør i hvert fald. Og så tager vi også en hel masse viden med os. Og vi tager også et ansvar med os. Hver især og sammen. Fordi når vi taler om kvinder og ADHD og hormoner, så taler vi altså også om retten til at blive set. Og til at blive forstået. Og om retten til at få den hjælp, som man har brug for. Ikke bare på papiret, men også i praksis. Så tusind tak til alle jer i dag, fordi I har været med til at gøre det usynlige lidt mere synligt. Og tak, fordi I har været med til at starte en samtale, som jeg virkelig ikke håber slutter i dag.